Ja. Nu vil vi spille Race for at afprøve mine batter. Den fik jeg i morges, så den er ikke helt fuldt tunet nu, men næsten tæt på. Så nu skal vi ja. Ja, jeg har set det her race før. Det her race er så godt, og det er så godt at afprøve biler på, som vi både kan sætte flyvehops og ja. I kan lige se, her er min tårne, her er min datter. Og min lillebror er også med. Og den har ikke særlig meget armor, det er derfor, den ser sådan ud. Og så holder vi lige træk herinde, så den lige bliver helt lavet, så den kan køre bedre. At den der bil ikke også bedre til at flyve over de der kugler. Det skulle i hvert fald. Make the ground shake. Okay. Nu håber vi der Jeg tror egentlig, at jeg vil købe fuld armor til at starte med. Det er armor. Det er sådan, at den ikke går så nemt i stykker. Nå, det vidste jeg godt. Jeg vil bare lige spørge en tur. Ja, nogle gange har det ikke engang sådan. Nej, men i dag der tog jeg den på min egen PlayStation. Hvad gjorde du? Du siger, at jeg gerne må tage GTA ind på min PlayStation. Vi er snart klaret det, og det har kun taget 2 minutter og 11 sekunder. Indtil videre. 2 minutter? 2 minutter. Men det her, det var bare lige sådan hurtigt, kort. Make the ground shake. Med min adder. Har Fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Nej. I kan lige se, hvor meget vi tjener, og så lukker vi. Det var ikke meget, vi tjente. Vi kan det livet. Nå, ja. Vi må hellere sige farvel.